Ja, da han blev europamester, der holdt han verdenspremiere på denne her start. 3 dobbelt baglænssalto, og han står i landingen denne her gang. Han står den bedre end i mange kampe. Det giver en utrolig selvtillid. Meget, meget vanskelige kombinationer her mellem håndstand og bensvingbevægelser. Det er 56 kilo, der bliver hvirvlet rundt op i luften 3 gange. 1,62 er denne kasthøj. Ja, egentlig havde man jo nok forventet, at det skulle være en af de meget dygtige kinesere, der første gang skulle udføre en 3-dobbelt baglænssalto. Men det blev altså russeren, som slutter med dobbelt salto med helt skrue.